Det er ikke altid titler, der afgør, hvor magten ligger henne. Det interessante ved magt er, at der kan være mennesker, som har fået tildelt magten, har fået titlen eller fået lederskabet, men alligevel ligger magten reelt set et helt andet sted. Fordi der er nogle mennesker, der har været gode til at tage den, som ikke har kunnet lade være med at tage den. Men kan du aflæse i et lokale, hvem det er, der reelt set har magten? Ellers så skal jeg give dig et par hints til, hvor det er, du skal kigge hen for at aflæse, hvor magten i virkeligheden ligger. Mit navn er Jakob Kjermgaard, og jeg laver film om kropssprog, om magt, om manipulation, om alt, hvad der ligger bag den menneskelige psykologi. Jeg har arbejdet i nogle af de mest ekstreme miljøer i Danmark, blandt andet 5 år i et af Danmarks hårdeste fængsler og 10 år på Christiansborg. Og det har givet mig en ret god viden om lige præcis de her ting. Magt er interessant. Det er interessant, hvordan nogle mennesker kan have fået tildelt magten, og alligevel ligger den reelt set hos nogle andre. Det kan der være mange grunde til, hvorfor den gør. Fordi de her mennesker gerne har ville magten, fordi de har været gode til at tage den, eller fordi de bare har et kropssprog, en måde at agere på, så vi alle sammen kommer til at vende os til dem og se dem som den naturlige leder. Men kan du aflæse, hvem det er, der i virkeligheden har magten? Ellers skal jeg lige give dig et par gode fif her. Det første, jeg ser på, når jeg går ind i et lokale for at prøve at aflæse, hvem der reelt set har magten, er, at jeg ser, hvem det er, der bevæger sig langsomst. Hvem i lokalet går langsomst, bevæger sig langsomst. Og det er fordi, at en alfahan normalt vil have al den tid i verden, han skal bruge. Han bevæger sig simpelthen langsommere end alle de andre. Prøv selv en gang at gå ind til et møde og bevæge dig langsommere end alle andre. Det er ret bemærkelsesværdigt, hvad det gør ved de andre deltagere. Det at bevæge sig langsommere har en ekstrem effekt på, hvordan andre mennesker ser dig. Noget andet, jeg ser på, når jeg går ind for at aflæse, hvem der i virkeligheden har magten, er, hvor personerne står eller sidder. Hvem er det, der sætter sig for bordenden? Og hvem er det, der sætter sig på den næstvigtigste plads? Hvor tror du, den næstvigtigste plads ved et bord er? Det er ved siden af lederen. Og gerne, så du kan se på døren. Det vil sige, hvis jeg sidder for bordenden, så er den plads, der sidder ved siden af mig og kan se på døren, han har den næstvigtigste plads. En anden ting, jeg ser efter, er, hvad retning folks fødder og krop vender sig. For oftest vil du se, at mennesker peger sig selv i retning af, hvor lederen står. Selv deres fødder begynder at pege sig i den retning, som lederen er. Det kan også nogle gange betyde, at folk bare gerne vil ud af lokalet. Hvis deres fødder peger i retning mod døren, er det nogle gange, fordi man gerne bare vil væk derfra. Mens der står en meget dominerende leder og taler, vil du ofte se, at folks fødder peger i den retning af lederen. Hvis der sidder en leder og taler, så vil du ofte se, at folk vender deres stole, vender deres krop, så det peger i retning af lederen. En anden ting, jeg ser på, når jeg skal aflæse, hvem det er, der har magt, er, hvem der tillader sig at afbryde hvem. Hvem er det, der tier stille, når en bestemt person taler? En leder, en mand, som i hvert fald har taget lederskabet, ikke en, som skal prøve på at tilegne sig lederskab, men en menneske, som allerede har lederskabet. Når han eller hun taler, så vil man ofte se, at alle de andre tier stille og lytter til, hvad personen siger. Endnu en ting, som jeg ser på, når jeg skal aflæse, hvor magten ligger henne, er, at når personen kommer gående igennem lokalet, hvem er det så, der flytter sig for hvem? Helt ned til små detaljer, at man skal rykke sin krop lidt, for at en kan komme forbi, og hvem går bare igennem lokalet, og de andre må flytte sig. Hvis du ser en alfahan i en abegruppe, så vil han ofte bare komme tromlende og skubbe til de andre, fordi han tager den plads, som han skal tage. Det er også noget, man ser, når man til møder, at en alfa ofte kan sprede sig ud, eller sprede papir ud på bordet, så han optager mere plads. Det er en typisk alfahan-kultur. Det her er nogle af de ting, jeg først ser på, når jeg skal aflæse, hvor en magten reelt ligger i en gruppe, i en organisation ved et møde. Og prøv en gang at lægge mærke til, hvor mange af de her faktorer, du kan se næste gang, du sidder ved et møde. For de er faktisk ret tydelige, når man først begynder at lægge mærke til dem.